Hey, godt at se dig. Hyggeligt sted. Ja. Okay, wow, du har en Martin Johannes Larsen. Er han ikke fed, hva'? Nej, mega fed. Og han er ikke fake, vel? Fake? Nej, han er totalt ægte. Jamen, så riv da min arm af. Brag din weekend i gang. Og imponer din dejlige date. Med en omgang skidesuppe med ekstra shot espresso. Hvad siger til det? Hold kæft, hvor har flot. Se, klassisk Martin Johannes Larsen. Okay. Jamen, så lad mig dog være. Hvor er det dejligt med... Men altså, er I egentlig... Hæft, det klør, mand. Hvor fanden er det, du har fundet ham? Jeg har fundet ham på en mega troværdig hjemmeside. Undskyld, jeg har sådan en lille dum pissehjerne inde i mit hoved, så det kunne være dejligt, hvis I lige vil holde jeres kæft, fordi jeg kan næsten ikke høre, hvad jeg selv siger. Så henter jeg lige 3 gange brun sæbe. Hvad siger I til det? Det er godt. Hvad fanden er det, der foregår? Altså, jeg... Hvor skal I lade være? Hvor er det nemt at spare penge? Altså, der sparer jeg for eksempel lige mine penge ved at bruge dine penge. Ja. Mate. Det er jo ikke... Nej.